kondital. Først vil vi lave en brainstorm med kost. Kan I se om bag? Ja! Godt. Okay, først. Hvad er sund kost? Ja, det er grøntsager, nemlig. Og frugt. Det er nemlig rigtigt. Yeah! Og hvem af jer har egentlig tegnet det der? Bent! Ja. Hvad er ellers sund kost? Ja, det har du ret i. Det er nemlig også fiber. Man skal have masser af fiber. Og Botox. Nej, det skal man ikke. Det er ikke engang kost. Ja. Men det er der nogen, der tror. Og det er i hvert fald ikke sundt. Nå. Nå, hvad er ellers sund kost? Korn. Ja. Ja! Ligesom en cornflakes. Nej. Ja. Jo. Det var en lille brainstorm af kost. Så vil vi lave også en lille brainstorm med motion. Men hvad motion er godt for? Jeg går til ballet. Ja, det er godt. Det træner meget, men hvad er godt ved motion? Ja, det er nemlig rigtigt. Man får muskler. Yay! Fordi man ophober muskel. Det skal det bedre. Hvad er ellers godt, når man motionerer? Ingen? Man får ikke store lår. Det er nemlig... Jo, det gør man faktisk. Jamen det. Ja, for man får en hel masse muskler på lårene. Nå, man får store babselår. Ja, mænd gør i hvert fald. Ja. Yeah. Så den kan vi godt få. Hvad er ellers godt ved motion? Klogere. Ja, Ja. Yeah. man bliver ikke klogere, men man indlærer nemt. Så jo, ikke. Det var også en lille brainstorm på motion. Så skal vi til at tage jeres kondital. Hvorfor er det jo? Det jeg kan lide at løbe. Nå. Nå. Ja. Men først, der skal I finde et sted. Helst en trappe. Og der skal I steppe op og ned i 4 minutter. Og så skal I bagefter tage jeres puls. Enten lige bagefter, eller 1 minut efter. Og det skal I så gøre i 1 minut. Hvorefter, at så skal, når I har taget den en gang, så skriver I ned, hvor mange slag. Og så skal I bagefter tage den efter 1 minut. Og så skal I så igen tage den efter 1 minut. Okay. Har I der noget hold, eller skal jeg? Godt, gør det selv. Og Rebecca, du med mig. Hvorfor er det jo? Gider ikke være sammen med læreren. Og nu skal I så have jeres konditest. Så Rebecca, ud på gulvet. Okay. Ja, nu skal du. Halv minut. Okay. Nu. En puls. Okay. Jeg tror ikke, jeg fik sagt det fra starten. Og jeg begynder igen. Og nu skal I tage jeres egen puls.